Lars Rante, lyset var næsten slukket. Ja. Jeg bliver svært nødt til at sige til dig, at du er så sød i et program, der er netop, vi har overstået optagelsen af onsdagens udsendelse. Ja. Og så siger du, at jeg ikke fortæller en lille historie. Ja, jeg ved det godt. Og så, det nej, så er det, jeg er helt arrogant. Ja. Nej, det må du faktisk ikke. Men det er fordi, at tiden den sådan set var gået. Ja. Ja. Vi har lovet, at her på Facebook og Twitter, sociale medier, ja, der vil du fortælle en historie. Og det er jo ikke fordi, jeg nu skal prøve at oversælge den. Men den skal kraftede med... Okay. Nej, hold op. Det skal jeg elsker, når du fortæller historier. Ja, undskyld, det var, hvad hedder det? Der ligger et meget legendarisk værtshus i Odense, der hedder Frank A. Det var, fordi du sagde Albani. Ja, vi skal sende for Albani. Vi skal sende for Albani, og øllen Albani er jo fra Odense. En af min fars gamle venner, Jesper Vetterslev, som var tegner, han er taget til Odense, og så kommer der ind på Frank A. Han sidder på Frank A, får sig en stille og rolig eftermiddagspils, når han er fra den gode gamle DR-generation fra 70'erne. Hvad lavede din far? Det var ikke min far, det her. Det var min fars ven, Jesper. Det er også lige, han sidder inde på Frank A, får sig en bajer, og så kommer der ind ad døren en motherfucker-rocker. Altså, en rigtig motherfucker. Ikke? Og han tænker bare, shit. Han sætter sig op i baren, lige ved siden af Jesper. Stiller sig, sætter sig sådan her. Og du ved, rykker lidt, og Jesper, han kan mærke, det er ikke godt, det her. Ikke? Indtil han så siger, jeg vil gerne have en Albani. Og så tænker jeg bare, okay. Fint nok. Og det er det, der er det fantastiske ved Fynboer generelt. Ikke? Ja. Det er... Det er afmeldt, det er fuldstændig. Fynboer har noget. Ja. Det er danskernes form for nordmænd. Ja. En fynbo vil aldrig kunne skælde dig ud. Sammen med en nordmand. Prøv at jeg sidder fuldt. Det der Breivik-cirkus, og det er ikke, fordi vi skal snakke den vej, og godt er der skidt eller noget. Han er jo bare helt tosse. Lige præcis. Man kan ikke, altså... Norsk, altså prøv at høre, men nordmænd har man bare lyst til at kramme. Forestil dig... Kom igen, Anders. Nej, det kan du simpelthen ikke. Kan du skælde ud? Prøv at skælde ud virkelig voldsomt på norsk. Nu, Anders, nu får du fandme at tage det helt roligt. Du er helt syg. Nu det er helt tosse. Nu skal du helt ned i en helt anden gear, for det er helt sygt, altså. Man kan ikke tage alvorligt. Det kan man simpelthen ikke tage alvorligt. Men mange af mine bedste venner er fynboer. Jeg elsker fynboer. De har landet lige der midt i smørhullet, og de har ikke fået stået svandet. De ved godt, de ikke er i Jylland. De ved godt, de ikke er i København. Fynboerne er som en helt fantastisk. Største part af min familie er fynboer. Ja. Bor i San Juan Lønnelse, kan jeg sige. Og det skulle jeg så ikke have sagt, for det er kun dem, der bor der. Men det er så ligegyldigt. Det er lidt sådan en golden retriever. Hvis vi skulle være dyrenes verden. Og jeg mener, det her det er en af verdens... Det er verdens dejligste hund. Ja. Retriever rasen. Ja. Lidt tossegod. Altid rar. Og bare sådan en, man har lyst til at kramme. Må du være skald på fredag? Hå? Jeg skal til Fyn i 3 dage og fiske havørred med min fynske kammerat, Niels Fjeld. Ej, hvor hyggeligt. Er det ikke smukt? Kan du prøve at skælde mig ud på Fyns til sidst? Ja. Chancen for, at jeg bliver seksuelt opstemt er til stemme. Til stede. Nå, nu skal jeg lige se, om jeg kan ramme det. Anders, nu bliver du simpelthen nødt til lige at slappe af, fordi du er fuldstændig over at køre. Du er helt touchet, jo. Det er helt sygt med dig. Altså, du sætter på den stol, og du fører dig frem. København og kom Gullerøg og hister op og falder herinde. Jeg giver det ikke. Nu må du simpelthen stramme op. Man kan ikke tage det roligt. Og med natholdets amatørscene, så siger vi tusind tak for i aften, Lars. Tak. Selv tak. Smukt. Ja.